Og hvem starter sten, saks, papir? Så skal man lige tjekke, hvad for en der er den bedste case her. Hej. Oj. Hej. Sten, saks, papir. Okay, jeg åbner. Hvad for en af de her tre skal jeg åbne? Venstre, midt, højre. 1, 2. 1, 2. Første key, 2, anden case. Oj. Det er det altså ret lækre skins. Lad os bare håbe på det her. Ej, nej, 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 lort. Stik, stik, fyrkum. Nej, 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 det skal være dig nu, du skal åbne en. Og så først næste gang, vil jeg stik, stik, stik. Oh my god. Ej, kæft, mand! Der var lort! Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Sten, saks, papir. Ej, okay, det var klart. Okay, jeg ved ikke... Et eller to? Et. Det er godt. Det er mere nej. Fucking skid. Okay. Oh my god, just leave it for my dead man. Oh, okay.